finde die bedste Wintermarkt der Welt. Hände auf den Bild, dann für den Ruf in der Hand. Ude med mine forældre mange gange ude i hallen og set ligaholdet spille, og har været med ud, når min mor hun skulle træne, og jeg også, når min far han trænede. Men ellers er det ikke sådan, så at jeg havde sådan en bred forståelse af, hvad GOG egentlig var. Og det var egentlig ikke heller, fordi jeg havde hørt så meget om dem. Der var sådan GOG, og så var der også på Ture, som sådan lå og slog hinanden på kryds og tværs, da vi var de der U12. Men det var ikke sådan, så jeg havde den der vilde forståelse af, at GOG var så stor en klub. Jeg tror egentlig, jeg er en 11-12 år, da jeg skifter til GOG. Og jeg tror egentlig sådan, mere eller mindre var det fordi, at tingene begyndte at dø ud herovre på Ture. Mange af mine venner sådan, valgte lidt imellem de sportsgrene, de nu gik til, og nogle valgte holdbold fra. Og så lige pludselig så er der jo ikke et hold tilbage, når det er, at alle begynder at tage afsted. Og der vidste jeg, at ude i GOG, jamen, der var der rigtig mange hold. Og foreningslivet ude i GOG var jo enormt stort, og havde jo set, at jamen, den årgang, jeg spillede imod, der var der jo både et andet, tredje og et fjerde hold. Så man havde jo muligheden for at komme ud til noget, som man kunne blive en del af, og det var jo egentlig det, at jeg gerne ville, sammen med mine forældre, som også var med til at tage beslutningen for mig. Og så var vi også til mange fede stævner i min ungdomsår, også med GOG, og det var nogle af de ting, som man sådan, sætter pris på og kan huske, at der rendte man også rundt og havde det sjovt, og var med til de der sodavandsdiskoteker, og man fik nogle penge med hjemmefra, så man kunne købe slik. Jeg startede jo med at have Poul Syberg, meget kaotisk træner, som jo alle ude GOG jo godt kender, og havde også nogle fine år med ham. Og så fik jeg Jens Brandt, som også var rigtig god mod mig, og jeg synes, jeg udviklede de små kompetencer, jeg nu havde på det tidspunkt til at, ligesom at guide mig i en retning af, hvilken vej jeg måske skulle gå. Og så kommer jeg op og får Carsten Stump og Julie Loeb, og sådan derfra der begynder det sådan rigtigt at tage ved. Og jeg begynder også selv sådan at få forståelsen af, at jamen, det kan måske egentlig godt blive til noget. Første halvdelen af sæsonen der havde jeg Mads Rydahl som U16, hvor jeg spillede på andenholdet. Og så efter jul der blev jeg så rykket op. Og så som U18, der får jeg Mathias Albrechtsen, hvor det sådan virkelig begynder at blive seriøst, og man bliver sat ind i de ting, eller man skal gøre som ligaspiller, og han begynder sådan at forme den der ligafigur, som man skal have lidt hård tilgang til, at jamen, når vi er til træning, så er vi til træning. Men samtidig med det, så er de også bare utroligt tætte på os uden for banen. Og det er en rigtig god ting, når det er, at du render rundt som 16-årig eller 18-årig, når du ikke helt ved, hvad du egentlig er selv. At du så har en, som ligesom danner nogle rammer for dig, men samtidig også ligesom er ikke en faderlig figur, for det er ikke sådan, det skal forstås, men alligevel tager sig af dig uden for banen, når det er, du går ned på ord. Og det var sådan lidt den måde, de gjorde det på, og det synes jeg jo har virket utroligt godt, at den der nærmest diktatoragtige tilgang, de nogle gange har kørt, det er også en vis respekt, vi har fået. Jamen, du er en af de bedste til lige pludselig at komme op og skal træne med ligaholdet, hvor at jamen, der er så langt fra det til dem, og derfor tror jeg også det var godt, at man har fået den der sådan guideline af Mathias og Carsten til at jamen, det er sådan her vi gør tingene, sådan så det ikke bare var fra 0 til 100 på ingen tid, men at du måske kommer fra 20 til 100, sådan så du er lidt inde i tingene. Fra de år, jeg var med, hvor jeg nærmest bare sad og kiggede på bænken, til så at se, hvordan at tingene kom, lige pludselig kom til, da Morten Olsen og Zachariasen ligesom vender tilbage. Eller ikke vender tilbage, Morten Olsen vender tilbage, og Zachariasen også kommer hjem til Danmark. Den sådan måde, de ligesom fik vendt tingene på, ja selvfølgelig sammen med holdet, men er en kæmpe del af den succes, som der er i GOG lige nu. Det er den der rutine, du har fået hjem, som har givet så meget til os unge spillere. Kombinationen af, at de to ting ligesom går op i en højere enhed, har jo gjort, at der er kommet medaljer. Men en stor
en stor cadeau til de to for at komme hjem og så levere på den måde. Det er alligevel fire titler, de har formået at være en del af, så det synes jeg er imponerende i sig selv. Bare sådan hele den her sæson har bare været sådan en sådan en fed måde at slutte af på, fordi at vi har sådan lidt modbevist rigtig mange, men samtidig så har vi også bare haft det rigtig godt på det her hold, og vi har formået at levere nogle resultater, som jeg tror ikke ret mange vil glemme. En kvartfinale i Champions League, også lang tid siden man har præsteret sådan noget i GOG, så den her sæson må sådan være nok en af de fedeste, jeg har haft, men ellers så sidste sæson var også rigtig god, men helt klart også nogle af mine ungdomsår har også været sjove, og også noget at komme til at sidde og kigge tilbage på. Men jeg tror helt klart, at hvis jeg skal nævne den fedeste ting, så må det være den sæson, vi lige har været igennem. Nu var det min tur til at prøve noget nyt, og derfor betød det også utrolig meget for mig, at jeg kunne få lov til at sige farvel på den måde, som jeg nu kunne, og være med til at give både et pokalmesterskab, men også et dansk mesterskab, og så også være en del af holdet, som kunne spille til kvartfinale. Det for mig, det kunne næsten ikke blive en bedre måde at sige farvel til GOG på, og derfor håber jeg selvfølgelig også, at fans og sponsorer og klub er tilfredse med det, og så er jeg helt sikker på, at det også bliver på gensyn på et eller andet tidspunkt.